Jeg vil sige, at man skal selvfølgelig gå på med frisk mod, og man skal gå på med den illumination, man har omkring det her problem, den her udfordring. Der ligger en masse god energi der. Så skal man bruge det erhvervsfremmesystem, der allerede er, så skal man muligheder for at få rådgivning, der allerede eksisterer. Og så skal man sørge for at finde nogle partnere, som ved noget om det her, eller som kunne have en interesse i at vide noget om det her, som vil være med på den her vogn og være med til at gøre noget ved det her problem. Fordi det oplever vi, at det åbner nogle helt nye muligheder og finde nogle relevante partnere, som også har en ro med det her problem, og som er interesseret i at gå med i det. Både fra det frivillige, som også står i opgaven, både fra det frivillige område, men også fra det private erhvervsliv og kommunen.